Da søstrene Gærke, henholdsvis Vibeke og Ulrikke, var små, legede de en leg, som de kaldte Fru Larsen. Legen gik ud på, at 2 mødre skulle lave mad til deres børn. Dengang blev det til, at de lavede mad i sandkassen til deres dukker. Og det hørte med til legen, at der skulle plukkes blomster i haven, så de kunne stå smukt på bordet, sammen med det aflagte porcelæn, som de havde fået at lege med. Nu er søstrene blevet voksne, og legen er blevet seriøs. Og mad og æstetik og historie er der stadig. I dag er søstrene Gærke taget til det gamle, adelige Selsø Slot, hvor Vibeke vil kaste sig over en gang vildtfrikadeller med polenta og bagte artiskokker. Ulrikke vil dække op i den gamle riddersal og blandt andet vise, hvordan artiskokken går igen i opdækningen. Og så vil jeg gå i gang med servietterne. Og det er jo simpelthen bare karklude, som er lidt hyggeligt at bruge, hvis man har travlt og ikke har fået strøget de fine servietter, man har liggende i skuffen. Så er sådan nogle karklude faktisk en rigtig, rigtig god idé at bruge, fordi de skal ikke stryges, og man kan faktisk bruge dem igen. Og så tager vi en af vores servietringe, som vi har lavet, og så tager man simpelthen bare servietten igennem her, så den sådan ligesom ligger sådan her. Og så er meningen, at man lægger den sådan her på sin tallerken, sådan så det er en stor blomsterdekoration i sig selv på tallerkenen. Og så når gæsten skal tage sin serviet, så dufter hænderne dejligt af alle de her urter, vi har brugt i vores krans. Jeg har så alle mine ingredienser klar til at starte på min muslingeret. Jeg starter lige med at hælde noget olivenolie op i min gryde her. Og det skal hvidløgene stege i. Det jeg synes der er lidt lækkert, når man laver sådan nogle hvidløg i skiver, det er, at de får lov til virkelig at stege og suge al olivenolien til sig. Så de faktisk bliver sådan helt bløde og lidt søde i smagen. Så de skal simpelthen op i min gryde nu og gerne have lov til at stege i pænt lang tid. Og så fordi vi arbejder med blåmuslinger, som jo har perlemor og har det der flotte skind over, så de stråler altid sådan nogle perlemors blåmuslinger indvendigt, så har jeg så valgt, at vi skal putte noget glimmer på, sådan så de står på i aften på bordet med stearinlys på, så de skinner sådan lidt og funkler. Jamen, jeg har også ladet mig inspirere lidt, som du siger, at det er lidt rå omgivelser, så vi skal faktisk have noget lammekølle, og jeg har valgt, at vi skal langtidsstege det, og det gør vi i sådan en stegeså her, og den faktisk bare står og passer sig selv i ovnen i rigtig mange timer. Ja, og jeg har jo taget efteråret med ind i dag, fordi vi skal lave nogle flotte blomsterkranse af humle blandt andet, og hyben og tørrede hortensiaer, og så skal vi også lave nogle lerlysestager. Ja, og til vores lammekøl her, der skal vi faktisk have lavet nogle fladbrød sådan rigtig på vikingmanér, fordi vi har et fantastisk bålsted her omme bagved. Så vi skal have bagt nogle fladbrød over åben ild, og så skal vi have lavet noget pesto, som også er inspireret lidt af, kan man sige, det man plejer at spise til lammet, nemlig mynten. Og det er simpelthen bare at smække dem her op på min pande her, sådan så de kan blive bagt stille og roligt over den åbne ild. Sådan der. Og de skal simpelthen ligge, og det at de kommer på, det gør jo, at de danner en, kan man sige, en lidt hård skorpe, der gør, at de faktisk er ret nemme at vende. Man kan sådan lige kigge lidt til dem. Jeg kan se, at de faktisk allerede slipper rigtig, rigtig godt. Og de må rigtig gerne tage farve og faktisk få lidt mørke kanter og sådan noget, for det viser jo bare den her lidt rustikke måde, vi laver mad på i dag. Vi er i dag taget til Knud Rasmussens hus i Hundested,
Og når man nu er her, så har jeg vendt blikket mod Grønland for at lade mig inspirere til den ret, jeg skal lave i dag. Og jeg vil lave en ny fortolkning af en rejecocktail. Og hvad med dig, Ulrikke? Vil du også servere noget grønlandsk? Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil lave små blomsterdekorationer, som bliver små eventyr i syltetøjsglas. Jeg vil så gøre det, at jeg vil anrette på de her fantastiske blå tallerkener. Så jeg stiller mit glas her på, og så tager jeg de her krabber. Og jeg tror faktisk, nu er det på tide, at vi omdøber den her rejecocktail til en krabbecocktail, fordi der er jo faktisk ikke noget med nogen rejer i den. Det er ren og skær krabber. Så jeg vil lægge de her krabber sådan rigtig dekorativt. Det gør ikke noget, de sådan hænger lidt ud over kanten. Måske endda også lige gøre sådan, at de ligger rundt om her. Sådan der. Og som sagt, at man kan vælge at bruge det her som en hovedret, og så skal man selvfølgelig putte mere fyld i, og så er stadigvæk, vil jeg sige, en hel krabbe er rigelig, fordi de er, som man også kan se her, det er altså nogle virkelig kødfyldte krabber. Sådan drejer vi lige her. Og så er min krabbecocktail faktisk klar til servering. Det er hyggeligt ved bordet. Ja, det er lidt enkelt, ikke? Men, ja, men det går simpelthen så godt til resten af stuens farver. Ja, så fint. Så. Ja, men så er der jo simpelthen krabbecocktail. Hvor er det lækkert. Og når man så har sat dem her på, så skal man lige have den monteret på sit krammerhus. Og det gør man ved at ligesom lave et hul her i siden. Og så snor man lidt her, så den sidder fast. Det gør man også i den anden side. Og så er den her faktisk klar til at komme på juletræet. Nej, det bliver det skønt. Og den her kan man jo også godt give som gave. Altså det kan jo også, altså man kan jo godt bruge den her, så man giver et helt krammerhus med gaver, ikke? Så netop have det hængende i december. Og så tager man simpelthen bare med at bruge din fine tang her. Ja. Så gør man bare sådan her, så fylder man den, så man nu gerne vil fylde den. Sådan her. Og så tager vi også et stykke rosinkonfekt, så vi smager det hele. Og så er den her klar til at hænge på juletræet. Det er godt nok flot. Og igen, det er jo hvad vi havde derhjemme i skuffen nærmest. Nu har vi jo sådan rigtig arbejdet meget med glimmer. Så skal der også glimmer på dem, eller skal de være sådan mere ferske, eller hvad skal man sige? Altså det er jo hvad man har lyst til. Altså nu er jeg jo sådan en, jeg elsker glimmer på mange ting, men altså, og det er jo heller ikke sikkert, at man lige har glimmeren derhjemme. Så, men man kan faktisk, hvis man har noget lim, så kan man også putte lim på kanten af blomsterne, så man lige dupper den med lidt lim. Ja. Og så hvis man nu har noget kokosmel eller noget perlesukker, så kan man også drysse lidt på. God idé, ja. Så får den også den der sneeffekt. Ja. Men det er vigtigt, at man strammer det rigtig godt her. Og så kommer det lidt sjove. Det hyggelige i det er, at man begynder at folde sin blomst ud. Ja. Og så gør man det bare sådan helt forsigtigt, så det er en meget billig måde at lave julepynt på. Du siger faktisk rimelig nemt, når man lige finder ud af, hvordan man gør, så er det netop noget, man kan sidde om. Også der, når man venter den 24. måske, og ikke ved, hvad man skal lave. Så det er en hyggelig ting at lave. Og de er også flotte, hvis man bare hænger en enkelt en op i vinduet. Så kan de også se rigtig flotte ud. Så folder man simpelthen bare alle de der blade ud. Og så til sidst, så har man en stor hvid snebold. Ej, den er flot. Og det er jo også lidt sjovt måske netop at genbruge nogle af de ting, man har. At man ikke behøver at gå ud og købe nyt, og netop hvis man ikke lige orker at tage ud i jule. Ja, fordi vi kender jo godt alle sammen det der med, at man køber en hel bunke ting, man skal lave noget ud af, så når man det aldrig. Nej. Men det her, det bruger man jo til mange andre ting også. Se, så har du din snebold, som du så kan hænge op på juletræet.